Hej og velkommen til vores præsentation. Vi er gruppe 5, og vi vil gerne snakke om seniorkarrieren.dk. Det er historien om Erik. Erik har været revisor i 40 år. Han har været gift med Kirsten i omtrent lige så mange år. Da Erik fyldte 65 år i foråret, gik han og Kirsten sammen på efterløn. De havde længe glædet sig til mere tid til dem selv og hinanden. Og Kirsten fik det også forrygende travlt med sine hobbyer. Hun er kasserer i strikkeklubben, sanger i kirkekoret og går til Zumba tirsdag og torsdag. Erik havde set frem til endelig at få ordnet haven. Det var dog ikke et fuldtidsarbejde, så da græsset var blevet slået og skuret blevet malet, begyndte tiden pludselig at gå meget langsomt for Erik. I Find-fasen startede vi med mindmapping i form af Sticky Notes Cloud. Vi tog udgangspunkt i de 5 overordnede tematikker: Alternative Living, Healthcare, Lifelong Learning, Future Consumption og New Values. Herudfra kom vi med bud på undertemaer, som hvordan seniorer ønsker at bo, når de bliver ældre. Hvilke besværligheder er der i hverdagen, og hvordan holder du kontakt med familie og børnebørn? Det med kontakt med børnebørnene gik igen i mange spørgsmålene, hvilket skulle vise sig at være et vildspor. Med udgangspunkt i spørgsmålene lavede vi 3 forskellige artede spørgeskemaer, og så tog vi ud i virkeligheden. Vi delte os i 3 hold og tog ud til henholdsvis Risskov, Mårslet og Midtbyen. I Risskov besøgte 2 af vores gruppemedlemmer et ægtepar på 83 og 87 år. De bor i et lejlighedskompleks for folk i alderen 64+. De flyttede dertil som ældre, men er stadig meget aktive. Blandt andet dyrker de gymnastik, golf og er også besøgsvenner. I Mårslet var de også meget aktive, men deres aktiviteter byggede på, at de havde kendt hinanden eller boet sammen i 40-50 år. Ingen af disse personer ønskede at flytte derfra, medmindre at de kunne få deres venner med. Og ligesom i Risskov var interesserne meget forskelligartede. For begge grupper galt det, at de havde så meget at lave, at de ikke ønskede yderligere tid sammen med deres familie og børnebørn. Og det er lidt ligesom Kirsten i vores film. Dog var billedet lidt anderledes i Midtbyen, især for en yngre del af målgruppen. 2 af vores gruppemedlemmer var nede og besøge gågaden og Klostercaféen, som er et samlingspunkt for seniorer. De interviewede blandt andet Preben, som koordinerer events for de frivillige. Vi hjælper også den enkelte senior, der kommer ind fra gaden og siger, hvad kan jeg bruges til? Så har vi nogle netværk, og vi har nogle forskellige muligheder, ikke også for at guide vedkommende ind til lige præcis det, som nu vedkommende ønsker. Vi er rigtig meget besøgt af seniorer, og også foreninger. Vi har et meget, og som jeg sagde i starten, over 500 seniorforeninger er der her i Aarhus, så vi har nok at tage fat på. Det er altså ikke fordi, der mangler tilbud til de ældre, men det er en svær overgangsfase for en del af de ældre at blive pensioneret. Både for dem, der ikke vælger det selv, men også for dem, som har planlagt det, ligesom vores persona Erik. Vi fandt både eksempler på personer, som havde utrolig meget at lave, men også på personer, som manglede meningsfuldt indhold i deres nye tilværelse. Gennem empathy mapping belyser vi vores målgruppes behov, ikke kun ud fra, hvad de siger, men også fra deres adfærd. Erik havde altid været glad for sit arbejde som revisor. Nu savnede han hverdagen på kontoret og samværet med kollegaerne. Firmaet havde dog for længst udskiftet ham med en yngre model, og de førhenværende kolleger havde stadig en travl hverdag med familie og job. Da Erik var yngre, havde han haft så mange interesser. Hans store passion havde været tennis. Han havde tilbragt mange timer på tennisbanen med sin gode ven Torben. Men Torben var flyttet til den anden ende af landet med sin nye kone, og det havde været svært at finde erstatning for Torben. Så tennisketcherne var blevet lagt på hylden. Denne type af problem fandt ud af at være meget gængs for seniorerne, og det fik en klokke til at ringe. Vi havde muligvis nu fundet en tendens, som kunne hjælpe os med at frame vores problem yderligere. Gennem laddering-metoden har vi prøvet at forstå målgruppens ønsker og værdier. Så netop denne model har vi integreret i vores framing-proces, så vi vil kunne forstå personer som Erik bedre. I Eriks tilfælde skabe et produkt, der er skræddersyet til ham og hans behov. I bunden af stigen finder vi feature. Vores målgruppes feature beskriver, hvad vores målgruppe godt kan lide. De overordnede ting er et ønske om at samle de forskellige aktiviteter det samme sted, for at skabe en overskuelighed samt mulighed for at modtage relevante tilbud. Hvis vi træder et trin op på stigen, møder vi benefits. De overordnede ting her er, at man gerne vil undgå ensomhed. Man vil gerne sikre et aktivt seniorliv, som skal tilpasses individets behov. Der skal være en følelse af at være værdsat, samt at have muligheden for selvrealisering ved at opleve og udforske. Det næste trin på stigen er His Orders Benefit. Hvordan gavner funktionaliteten dig? Det skal være nemmere at komme i kontakt med ligesindede.
Det skal blive lettere at få information omkring sociale aktiviteter, jobs, foreninger og arrangementer, så der altid vil være mulighed for at holde sig beskæftiget. Det sidste trin på stigen er emotional benefits. Hvad gør fordelene for dig? I dette tilfælde vil Erik gerne have en større chance for at skabe sig et større netværk. Han vil gerne kunne føle sig mere værdsat, og det skal være slut med hans ensomhed. Derudover vil han gerne have muligheden for selvrealisering. Kirsten gjorde sit bedste for at få sin mand ud af huset. Hun forsøgte at engagere ham i foreningslivet, men det sagde ham intet. Hun forsøgte at få ham med i fitnesscenteret, men der blev han bare hidsig. Musik var heller ikke Eriks stærke side. Til sidst gav Kirsten op. Og så begyndte Erik at tilbringe mange timer foran fjernsynet, og han kedede sig. Efter framing havde vi en klar forståelse af vores problemstilling. Vi kunne nu træde ind i en kreativ proces, hvor vi kunne generere og udvikle nye idéer. Vi valgte at benytte os af mindmapping og sticky note clouds for at holde os i den divergente fase så længe som muligt. Ud fra vores problemstilling, know-how og kreativ proces fandt vi frem til den bedst mulige løsning, som vil skabe den bedst mulige værdi for vores målgruppe. Vi valgte at lave en digital platform, der skulle samle spændende aktiviteter, frivillige jobs, events og klubber. Det vil gøre det lettere for folk som Erik at overskue de mange tilbud. Platformen bliver individualiseret efter den enkelte bruger, så vi lettere kan rette henvendelse til de ældre angående relevante tilbud. Platformen bliver kun for den fremtidige målgruppe over 65. Men det vil være muligt for foreninger, organisationer, studerende osv. at lægge opslag op på siden. Når Erik gik i haven, kunne han følge med i nabo Jørgens gøren og laden. Jørgen havde altid gang i en masse nye projekter. Den ene uge stod han på vandski, den næste på rulleskøjter, for så at kaste sig over poesi og landskabsmaleri. Erik synes, Jørgen var lidt af en original. En dag fik Erik og Jørgen sig en god sludder over hækken. Erik kunne ikke lade være med at spørge ind til Jørgens vilde hobbyer. Og så fortalte Jørgen om en sej ny app. Med denne app kunne Jørgen finde alle mulige aktiviteter i nærområdet, og derfor kedede Jørgen sig aldrig. Senere den aften downloadede Erik denne app. Han oprettede en brugerprofil og udfyldte en masse info omkring sig selv. Processen tog lidt på Eriks tålmodighed. Han havde aldrig været en ørn til det med IT, men appen var meget let anvendelig, og han kom igennem. Nu gik vi ind i fasen Fabricate, hvor vi udviklede en platform, som også kunne bruges som app. Seniorkarrierens funktion er at samle den ældre del af befolkningen og tilbud, der udbydes til denne del af befolkningen. På startsiden indtaster du dine personlige oplysninger. Her kan de erfarne internetbrugere hurtigt oprette en profil, og de med større udfordringer inden for digitale medier kan få hjælp gennem en video eller telefonsupport, der detaljeret viser brugerne, hvordan profilen oprettes. Herefter har brugeren adgang til sitet. På sitet har brugeren en profil, hvor man kan se oplysninger om interesser, tidligere beskæftigelse og besværligheder i form af fysiske handicap. Ved at oplyse f.eks. interesser, kan brugerne møde hinanden og tale om deres interesser, eller måske deltage i arrangementer sammen. Denne kontakt skabes ved, at en bruger sender en besked til en anden bruger. I søgefunktionen øverst på sitet har brugeren mulighed for at søge efter aktiviteter og personer. Platformen samler tilbud om aktiviteter, frivilligt arbejde, arrangementer og foreninger. Systemet sørger for at liste tilbudene til brugeren ud fra de oplysninger, der er blevet oplyst ved oprettelse af profilen. Derudover kan brugeren også udforske andre tilbud. Dog har nogle af bekymringerne for de ældre været for uoverskueligt. Og derfor har vi stor fokus på, at platformen skal være let og overskuelig. Ved at samle tilbudene for brugeren, mener vi, at vi forenkler processen. Virksomheder og foreninger kan på sitet søge efter folk. Her kan brugeren tilmelde sig et arrangement som testperson eller som frivillig. Processen skal være enkel, så man skal kunne tilmelde og ordne alt over sitet. Under hvert tilbud kan brugeren se, hvem der ellers er tilmeldt. Derfra kan man se deres profil og rette henvendelse til vedkommende. Så snart Erik var færdig med sin brugerprofil, blev hans newsfeed fyldt med alle mulige tilbud om aktiviteter, frivillige jobs og events. Og efterhånden som han udfyldte mere information i sin profil, tilpassede tilbudene sig. Her var både jobannoncer, der søgte frivillige opslag fra sportsforeninger og mandeklubber. Erik havde slet ikke vidst, hvor mange ting, der foregik lige rundt om hjørnet. Pludselig faldt Erik over en annonce fra en jævnaldrende herre, Henning,
der søgte en tennispartner. Erik svarede på annoncen, aftalte en prøvespil med Henning, og ikke længe efter var de 2 gamle gutter uadskillelige. I dag har Erik og Kirsten begge en aktiv seniortilværelse. Erik laver regnskaber og andre småjob for tennisklubben og er desuden blevet træner for Lilleputholdet. Han har næsten lige så travlt, som han havde det, da han var i arbejde. Vi fandt altså ud af, gennem vores undersøgelse, at de ældre i dag har svært ved at holde sig opdateret omkring arrangementer i nærmiljøet, hvilket gør, at nogle af de ældre ikke kommer ud af hjemmet, og derfor føler de sig ensomme. Disse observationer udmunder altså i seniorkarrieren.dk, og vi mener, at de ældre i fremtiden kan bruge netop dette hjælpemiddel til at få en mere aktiv og spændende alderdom.